Jeg vil hellere have ondt hver dag, end ikke at have haft Nord. Jeg vil på ingen måde være fri for den her smerte, hvis det også betyder, at jeg skal være helt fri af Nord. Nord er smerten, så det er okay. Det har været en rigtig vild proces at lave den her bog. Det har været meget følelsesladet, og vi har grædt rigtig mange tårer. Men det har også været med til at give mig noget styrke og en følelse af at tage noget kontrol tilbage og noget magt over historien, som er min historie. At det er mig, der fortæller den, og ikke andre, der fortæller min historie. Så den her bog, der er det mig, der fortæller min historie, og det har været hårdt, men det har også været godt for mig. De første år efter Nord døde, der var det ren overlevelse, og jeg havde ikke lyst til at være her. Jeg ville gerne bare dø. Hver dag, når jeg gik i seng, der bad jeg til, at jeg ikke vågnede i morgen. Det lyder mærkeligt at sige, men jeg er blevet et bedre menneske efter Nords død, og jeg lever mere nu her de sidste 4 år, end jeg gjorde før Nord døde. Jeg sætter pris på alle de små ting i livet. Så jeg lever mit liv fuldt ud, fordi jeg ved, at det kan ændres på et splitsekund, hvordan ens liv ser ud. Der vil altid mangle noget, fordi at Nord mangler. Da han døde en del af mig, og den del kan jeg ikke få igen, så jeg bliver aldrig sådan 100% i mine følelser. Det er altid todelt at være mig. Men jeg har sluttet fred med det, og det er okay, at det er sådan. Det er jo på en eller anden måde, det er jo Nord. Det er jo min kærlighed til ham. Så det må godt være sådan. Det må godt gøre ondt. Det er ikke farligt. Jeg håber, at folk får det ud af bogen, at man kan rejse sig igen. Lige meget, hvad man går gennem i livet. Lige meget, hvor meget modstand man møder, hvor meget mørke og smerte man møder, så kan man godt rejse sig, og man kan godt få et godt liv igen, der er værd at leve og ikke kun overleve. Men at man godt kan blive oprigtig glad igen. Så jeg håber, at bogen kan give noget styrke og noget lys og noget håb på, at man kan godt klare alt livet har at byde en.